Hvorfor du har meldt dig til M&M? Jamen, det har jeg, fordi at jeg har set en annonce i avisen om M&M herude hos jer, og hørt om det, og så trængte jeg til en livsstilsændring. Og så synes jeg, det kunne være spændende at prøve at se, hvad det var. Og så var jeg til introaften og synes, det lød rigtig spændende, og derfor kom jeg på det hold her. Det var sådan set derfor. Hvordan har du det fysisk nu i forhold til, da du starter? Jamen, jeg har aldrig haft det så godt, som jeg har nu, og jeg har aldrig haft så god en søvn og så god en energi, og det hele det er meget bedre. Det er klart, efter 20 kilo, der er det noget, der rykker, og det er meget bedre. Har du lært dig selv anderledes at kende, eller har du lært nogle nye sider af dig selv at kende? Jeg har nok lært, at det, der går på mod, det har jeg nok ikke haft de andre gange, jeg har forsøgt at tage sådan nogle træningsture her. Det kan jeg mærke nu, og det tror jeg igen smitter af med holdet, at det har været hold, at det er det, der trækker det, at det går på mod at blive anderledes, og man får en anderledes indgangsvinkel til det. Og det er nok det vigtigste stadigvæk. Ja. Hvis du skulle give et godt råd til nogen, som overvejer at starte på det her, hvad vil det så være? Jamen, så vil det være at komme ud til sådan en introaften og kigge på det, og tale med jer alle sammen, der er her, og se rundt omkring. Og det, der også gør det et godt sted her, det er, at der ikke er så mange. Det er rigtig godt, at det er et overskueligt sted. Det er ikke sådan, der er flere flere tusind ud af døren, og der er sådan rimelig, man kommer til at kende hinanden, og man kommer til at være social sammen med dem, der er her, og hilse på dem, og komme ud og se det, og få prøvet det, og fortælle med dem, og få se at nogle af dem, der har været igennem det, og fortælle med dem også, og så komme i gang derfra. Det tror jeg, det er rigtig godt.